Hvad så det er nu 4K VTC'er, og vi er klar med noget mere Egg Wars. Jeg skulle lige huske, hvad vi spillede. For vi spiller et helt nyt map. Eller ikke et helt nyt map, men et map, vi ikke har spillet for i hvert fald. Så det skulle gerne blive noget interessant noget. Bliver det interessant? Det bliver virkelig interessant. Vi kommer til at blive... Jeg er så hyped. Er du ovenpå? Jeg er altid ovenpå. Ikke på den måde. Hvorfor opgarder du ikke? Hvad mener du? Opgarder den. Upguard op. Jamen, hvor meget kræver det? Jamen, du skal over upguard den derovre. Tænd den. Du bliver da hurtigt sur. Jamen, du får aldrig den her igen. Det kan jeg lige så godt sige til dig. Okay. Med det sammen. Med det sammen. Hej, Mette. Jeg hedder Mathias. Sammen. Med det sammen. Ole. Mette. Hey. Vi har aldrig rigtig lykkes med det her map før. Vi har prøvet det et par gange, det er aldrig gået godt, men lad os prøve at tage rødt hold ud, fordi de lader til at være det stærkeste, hvis du trykker tab. Der er lige en fra vores hold, der hoppede ud, var der ikke? Rød er meget stærk. Rød er strong kimus. Jo, der er en fra vores hold, der bare lige har to suicide. Ja, men altså, du er ikke til pænt, bro! Pixel ændres. Pixel ændrer. Ikke ændres. Ændres. Gil, of course. Hallo, boys and girls, this is Anders Gil, of course. Ja, yeah, okay. Og fuck tar, and I'm black. Okay, der er en fra vores hold, der lige har dræbt en fra grønt hold. Jeg ved ikke engang, hvordan man kommer hen til de andre. Jeg tror aldrig, jeg har nået så langt i det her map. Nej, det har vi ikke. Men det gør vi i dag. Jeg kan huske på et tidspunkt, vi prøvede at gå op på jorden. Ja, det var en dum idé. Ja, lige nu har vi Mars ved siden af os, hvis vi vil. Men der er bare virkelig langt op. Det er helt vildt. Men de er meget godt lavet, faktisk. Det her mapping. Jeg har aldrig rigtig forstået det. Har vi dækket vores æg til overhovedet? Det har vi. Godt nok. Med Anders Shield. Eller ikke Anders Shield mere. Det er jo skiftet, jeg ved ikke hvorfor. Ja, hvorfor er det ikke Andesite mere? Det er Droid, Droid. Diorite. Diorite. Det lyder som sådan en chips. Ligesom Dorito, så er det Diorite. Okay, cool. jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Lad være at spørge, Andreas. Du skal ikke spørge. Som om jeg tør at spørge. Du tør ikke spørge. Prøv lige at spørge. Nej, jeg tør ikke. Prøv lige at spørge. Du bliver lidt aggressiv, går du ikke? Nej. Nej. Druk ikke med dig, Andreas. Du er gækdriveren. Du er bare gæk. Du er bare gækdriveren, mand. Nej. Nice. Du driver den bare af på gækken. Hvad sker der? Vi har opgraderet Diamond, det tror jeg heller aldrig vi har prøvet før. Og der er en der hoppede ud. Jeg tror faktisk han døde. At jeg har opdaget at vi havde en Diamond Generator der. Nej, men du vidste godt der, den lå derude. Det har vi snakket om nej, før. Nej, fordi sidste gang så troede jeg den lå op på jorden. Jamen der var jo en op på jorden. Jamen jeg sagde at der var en op på jorden, fordi jeg havde været op og lige tjekke hvad der var deroppe. For jeg undrede mig over at der var den der. Der er noget. Jeg har 6 Diamonds. Nice. Har du hørt om Torben? Torben. Det er min bror. Det er min bror. Nej. Nej. Nej, for fanden, Andreas. Det er ikke min morbror. Det kunne du aldrig finde på. Nej. Og hvad er din egen morbror? Jeg hedder sgu heller ikke Torben. Gør du ikke? Jeg hedder ikke Torben. Jeg troede, du hedder Mathias. Jamen, jeg hedder heller ikke Torben. Det er mig, Mathias. Jeg er et kvej. Lululu. Lululu. Øj, hvor er midten mærkelig. Hvorfor siger ham der Y? MCA. Jeg ved ikke, hvorfor han siger Y. Jeg ved ikke, hvorfor han siger Y. Er det fordi, jeg tog Iron og kig eller hvad? Why? Nah, what did you take the Iron and then lift? Jeg liftede ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Skal jeg opgradere, eller skal vi bare køre solo? Vi kører dolo. Okay, vi kører dolo. Dolo, dolo. Så får du altså heller ikke noget af mit. What the fuck? Is going on? The fuck is going on? Hvad? Jeg lavede lige rocktegn. Det var lidt dumt. Hvad snakker du om? Why did you make an iron sword? I didn't. Jeg har en iron sword. I don't know what an iron sword is. Jeg synes det er lidt sjovt. Tror du det er fordi de gerne vil have obsidian? Ja, det vil de gerne, men det gider vi ikke. Vi er sådan nogle Russian kids, der bare rusher. One oppie? You need up. Så får han altså lige 19 stykker af mig. Det er fint. Jeg giver gerne til at donere sagen. Oppe? Vi er sådan nogle fucking trolls. Nej, du er bare mærkelig. Skal vi gå ind i midt? Jeg har været derinde, men vi kan godt lige gå på suicide mission sammen. Jeg skal bare lige have noget, som jeg kan suicide med. Nice. Jeg skal bare lige have armor. Det er det, jeg siger til dig. Det er ikke en suicide mission, hvis det er. Jo, hvis vi ikke dør, så er det jo ikke suicide. Nej, men lad os bare kalde det en suicide mission. Nej, hvorfor fordi så er formen... Hvordan? Wow, hvordan? Wow. What? Jeg sagde jo til dig, jeg havde... Why you buy iron armor when you can upgrade?
Fordi jeg spurgte dig, om vi skulle køre solo, eller vi skulle være teammates. Ja, vi kører solo. Jeg er ligeglad, men det var mere bare med hensyn til ham, det er John. Hvad du kan den bare her? Stå der. Nice. Så står jeg udsat for alle vinkler, eller hvad? Nej, men det er bare... Så... Jeg har ikke nogen blokke. Nogen... Nej, lad os... Don't go there. Don't go there. Don't go there. Don't go there. Men skal er der kun skal... fire hold, eller sådan noget med den her? Ja, det er det, der står grove. Hvordan vil du også lave flere hold? Der er jo kun og fire sider. Og der er en fra gul her, Andreas. Der er en fra gul. Hvor? Det er dig. Wow. Vi er på gul hold. Skal jeg lige blokke af her? Så er der i hvert fald ikke nogen, der kommer ind. Det er altså ikke særlig smart at være på de der sider der. Fordi de kan ikke rigtig komme ind sådan direkte. Men det har vi mulighed for. Vi har en direkte vej. Men hvad nice. Har de? Kan de måske komme ned under? Det ved jeg ikke. Nej. Skal vi gå over til dem, der får grønt ud, der er på vej hen? Nej. Så slip over til grønt ud? Nej, vi tager bare den. Vi tager bare... Vi skal lige lukke alle veje. Du skal kun holde øje med den her. Det kan du vel godt finde ud af. Jamen ja, den er jo, den står jo fuldstændig dækket af. Nej, den anden. Den her vej, som du stod ved før, ja. Er fuldstændig spærret. Eller den anden, der er lukket af, jeg skal holde øje med. Det... Fordi der er nogen på vej derhen nu. Den, som ikke er lukket af? Nå, jamen hende der, eller der er en fra grønt, der er sådan på vej. Og hun er vist på vej hen til den, der er lukket af nu. Jeg ved ikke, hvad hendes point er. Nå, okay. Ned igen. Skal vi ikke bare løbe over til grønt ud? Gå jo lidt suicide le mission. Nej, har du ikke mange diamonds? Jo, jeg har 22. Ja, jeg har 12, så jeg tænker, vi måske lige går tilbage med dem først. Hvordan kan ham der komme ind? Det kan han heller ikke. Fint. Er du klar? Ham der, han kommer ind nu, går vi? Nej, han går mig ikke ind endnu. Jo, han kommer ind nu. You front him, I front you. Skal vi opgradere vores diamond generator? Det er bare dumt af mig, det her. Jeg passer nu på, ikke? Jeg hvis du bare kan, om. Tag deres æg ud. Nej, men jeg vender om, fordi... Jo, at... Andreas, hvis du kan, så gør det. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg er ikke en dukke PC. Der er en fra blå, der på vej herind. Kabuya! Jeg skal bruge din hele forbitte. Hvad skal du bruge den til? Til ham her, der er muligvis... Jamen, du får ikke bare min hjælp, sådan... Oj, han er tank. Nej, han tager det, han skal. Jeg ved det sgu da godt. Du var lige i tvivl. Nej, jeg var okay, et kort sekund, men da jeg sagde det, var jeg ikke. Han er vildt tank hernede. Det ser fucking godt ud, men det er bare ikke så godt i Egg Wars, fordi folk, de burde vide. Sådan, I don't know why, but... Jeg tror, jeg laver et Egg Wars skin, hvor jeg har Iron Armor på. Ja, sådan til at starte med bare... Bare sådan, så jeg ligner en, der tank. Bare efter... Og så laver jeg min egen resource pack om, så den ligner, at jeg render rundt med et iron svær, fordi det er jo sådan, det fungerer. Okay, vores æg er lige dødt. Vi er ikke grønt hold. Vi er grønnes. Okay, blå har lige mistet deres. Så grøn... det var GC Winter. Skal vi lige løbe tilbage? Ja. Det laggede. Jeg var så meget ved at ryge ud. Det lagde den her. Jeg var så tæt på, Andreas. Du lavede lige Mac Dickens movet. Hvad har du? Hvor meget diamond har du? Jeg har lige opgraderet den. Nå, godt nok. Jeg skulle lige til at sige, du har i hvert fald voldsomt meget. Hvis man har voldsomt meget iron, ved du hvad det så hedder? Voldsomt myron. Mm. Nej, gør det ikke. Kan du opgradere gold, Andreas? Nej. Jeg har 5, gold, jeg har 5 diamonds, så jeg kan lige om lidt. Eller det kan du gøre så. Nej. Jo. Siger bare, at han skal gå ind i midten selv. Altså, han bare stået på sin flade numseged, altså. Okay, blå er ude. Hvordan er det lige gået? Det var dem, der blev taget ud før, hvor der blev taget to ja. Her, tag dem her og gå ind og opgradere dem. Det kan du nej, godt. Jeg nægter. Jeg nægter, Andreas. Du gør det nu. Nej, jeg nægter. Prøv at høre, jeg nægter. Når jeg siger det til dig, så gør jeg du nægter. Det med, mand. Der er en fra blå. Eller et eller andet hold. Vores nægter. Jamen, jeg nægter simpelthen, fordi han har ikke bidraget til noget i samfundet, og så kommer han bare og... Jeg nægter, så mange mit navn er Kovatis, jeg nægter. Teknisk set er mit navn ikke Kovatis. Teknisk set er dit navn Bobby Jenkins. Wow, det var 25 diamonds lige ud af vinduet, altså jeg kunne bruge på armor. Vi kommer aldrig nogensinde til at skulle bruge så meget guld. Nej, vi fattede lige om lidt. Ja. Det er derfor, du skulle have gjort det. Du skulle bare rush. Ah, men du er en ged, der mangler at blive barberet, altså. Oh, yes. Thank you very much. Thank you very much. Jeg skal lige no, have... move. Dickhead. Jeg er ligeglad, han skal flytte sig. Sådan der. Så er jeg simpelthen klar til at gå på mission. Jeg kunne godt have taget dem ud før, men det kunne jeg ikke. Hvad? Hvad? Jeg kunne have taget dem ud før, men det kunne jeg ikke. Det kan jeg ikke mening. Jeg kunne... Jo, hvis jeg havde haft en pickaxe, kunne jeg. Det var sådan, jeg mente. Hvorhen? Skal jeg komme og hjælpe? Hvad for en slags pickaxe? Skal du bruge diamond, eller hvad? Nej, det er lige meget nu, fordi rød, de er bare liftet. What the fudge? Is going on? What the fuck is going on? Lo. Hvad for noget hjælp skal du bruge?
Ikke en skid, mand. Så jeg vil sige... Øj, han skal bare ikke feste mig ud. Det vil være rigtig trist. Fisk eller feste? Begge dele. Det vil okay, være trist, hvordan, uanset hvad. Hvordan kommer vi over til rød? Er det ja, lige over? Han er taget ud nu. Okay, så... Er han ude? Nå, lige om lidt, jeg løber ind i hans rumskib. Så det burde han være. Okay, Mike... Ja, nu løber han... Han tager hoppet selv. Okay. Fint, vi vandt! Vi tager endnu et spil. Okay, det er okay. Lidt. Ja, ja, ja. Hvis du siger det, kom. Det gør jeg. Kan du huske planen? Vi vinder. Du er ikke til pæn bro. Nå. Vi tager gul ud først. Hello. Hello, blue arm, ja. It's me. Nå, okay. Så er vi klar til næste spil, og vi spiller Medieval. Jeg falder ned flere gange. Det gjorde jeg også i første spil, der faldt jeg ned 3 gange. Nice. God historie. Sådan der, så vil det ikke være sæk, Andreas. Må jeg få de der blocks? Jeg er lige kæppet, hvad sæk? Jamen, hop ud, bare hop ud. Også dig, kom. Nej, jeg hopper ikke ud. Jeg har en masse iron. Ja, som du kan smide på jorden. Som jeg har i sinde at gå over og tænde den anden generator, men jeg lige så snart har fået. Andreas. Du går mere op i statistik, end går op i at vinde, mand. Jeg går mere op i statistikker, end jeg går op i vores teamwork. Det er korrekt. Du hader mig. Ja, yeah, Andreas. Had på mig, når jeg træder på dig. Det kan jeg godt forstå, du gør så. og gul er på vej ind i midten, så det er helt perfekt. Det er perfekt. Det er perfekt. Jo faktisk næsten La Cassette. Det er La Craia Modante og Madeus Game. Hvad? Game. Ja. Du skal ikke spørge, Andreas. Du skal bare høre efter. Bare gå over til deres... Bare gå over til deres æg ud. Jeg prøver at komme. Jeg mangler nogle blocks. Jamen, det behøver du ikke. Jeg måske egentlig ikke, hvis jeg havde sat den lidt mere taktisk. Jeg skal bruge en blok. En blok? Kan du ikke bare løbe? Jeg kan ikke hoppe derover til. Jeg hopper ned. Verden er flot under. Tak. Wow. Ikke din verden i hvert fald. Det giver ingen mening. Det er fucking ulækkert. Der mister vi lige hvad sagde. Nej, vi gjorde ikke. Jeg kan nå at tage ham derud. Kan jeg nå at tage det ud? Jeg håber det. Jeg håber det virkelig meget. Det bliver presset. Har han overhovedet dækket deres æg til? Han er i gang med at dække det til lige nu. Jeg hader, når det der sker. Man. Skal jeg komme med? Ja, kom hurtigt over. Jeg kan smadre det med min fist. Fist? Jeg har en pickaxe. Nej, jeg kan smadre det med min Mac-fist. Jeg smadre det med min Mac-fist. Hvad skulle jeg så have over for? For at tage ham derud. Jeg kan ikke tage ham ud, ja. Hvor er han til henne? Hvor spawner man? Han er nok ind i midt. Han er nok ind i midt. Nej, altså, han er lige placeret det. Jeg har lige skubbet ham ud. Så er han nok over på vej over til os? Eller så er han nok røget død. Nej, fordi at han har lige dræbt en, fra Pøben. Nå jo, men der er røget en ud jo. Det er jo fint, ja, ja. Det var ham, jeg skubbede ud så. Ja, ja. Jamen, jeg har ikke brug for dig mere så. Wow, hvad var jeg så med for at tanke for, altså? Jeg tror det var jo, tanken, der talte. Jeg skubbede ham ud. Det var tanken, der talte. Nej, du talte jo ikke særlig meget der. Det var ikke på den måde, Andreas, for helvede. Jo, jeg ved ikke godt, tanken stemning. Der tæller, men jeg forstår den godt, og så har du en tank ikke, der. Ikke men, god stemning. Andreas, du behøver ikke, der er ikke en god stemning. Der har aldrig nogensinde været en god stemning, Kobe. Nej, det har du ret i. Du hader på mig. Du hader på mig. Jeg hader på dig. Ja, jeg hader tisser på dig. Gå derover og tag gul ud. Der er den sidste gul er kommet over. Jeg kan godt forstå, hvis der er tisser på dig, du hader på mig, men... De kan lige ind i deres hus. Fejl nummer 1. Jeg skulle lige til at sige, oh no, you didn't. Det var... Gik han lige op for at opgradere deres dime? Nej, han gjorde det. Det måtte han ellers gerne have gjort. Jeg har et svært til. Vi løber fucking rundt som mutanter. Vi løber rundt om juletræet. Det var fandme sjovt. Man skulle have været der. Man skulle så meget have været der. Ja, jeg var der, Jimmy var der, og Jeffrey var der. Jeffrey står på deres ø. Geofrej er der altså. Kæft med Geofrej. Jeg går ind til midt. Nice. Jamen, jeg går over til gul ud. Jamen, jeg går ind i midt og prøver at samle diamanter. Ja, fint nok. Jeg går over til rød. Jamen, vi har lige taget gul ud, Andreas. Jamen, det var rød, jeg mente din fucktart. Din fuckboy. Måske så skulle jeg egentlig have noget med. En pickaxus måske. Men mindre de har dækket op med sandstone, så er det faktisk okay. Bare nogle gange mere svært. Nogle gange kan det faktisk være okay. Så længe det bare sandstone. Jeg tror de to sandstone. Snakker sammen. Et eller andet siger mig, de snakker sammen. Er det rigtigt? Spiller de godt sammen? Nej. Not really? Ikke rigtigt, nej. Not altså, really. Jeg tager dem herud nu. Nej, men altså, hun kunne følge med i, hvornår der skete noget, kan man sige. Kova. Der hey, hey! Rød er på vej over til os og tager vores æg ud nu. Nej, lad være med det. Jo, det gør de, fordi det gør de. Nej, de gør jo, det kommer de til. Nej, hvorfor? Det gør de ikke. De løb, han løb direkte forbi. Er du tilbage på vores æg, så? Ja, der var en. Han løb direkte forbi det.
En for rød, men nu har han er over på gul. Hvis du bare kan gå tilbage til ham ud. Ja, så, jeg skal bare lige have noget guld med, tænker jeg. Så behøver vi ikke at tænke på ham mere. Så tager jeg den sidste. Nej, det er den sidste for rød. Fint, nå, så kan jeg godt tage ham ud. Jeg var bare lidt bange for, at der kom en anden for rød bagfra. But no, there won't be a red from behind. Hello from behind side. Hey. What the fuck? Er det dig, der er på vej? Yes. Du vil ikke smadre mig. Og ikke, du prøvede at smadre mig. Nej, jeg prøvede ej. Jeg prøvede at smadre vejen, Andreas. Du prøvede der, ikke. Der er en eller anden idiot, der har bygget et eller andet slot. Ja, det var ham der. Jamen, det var fjollet. Han er en fjollegoat. Jeg går lige ind og køber en pickaxus, og så prøver jeg så at gå på mission. Nice, jeg har ellers været på mission. Men det var ikke en god mission. Ja, det er egentlig mission. Kun purple, der mangler. Og grey. But we are okay. Grey. Vi er grey. But we are okay, I said yes. We are all grey og grey. We are all grey. We are gay. We are all grey. Jeg tror, der er rigtig mange, der vil være rigtig trætte af os, når vi snakker sådan mærkeligt. Ja, yeah, det er det nok. Altså. Når, hvor ligger grå? Det er også. Hvor ligger purple? Purple, de er i gang med at bygge et, en skybase. Det er lidt dumt, når de faktisk sådan... Altså, de kommer til at miste deres æg nu, og vi kan bare pile dem ned. Er det dem, der er på vej ind til midt, eller er det dig? Det er mig, der er på vej over til purple, og de er så bare pilet sig op. Der er en for grøn, der er på vej over til midt. Jeg havde helt glemt, at der også var andre fra andre hold, der var tilbage. Så altså, prøv at se purple. Jeg har taget purple ud nu. Det var nemt. Eller der er en, der ikke var så nem. Han står her. Hvorfor står han her? Jeg kan ikke ramme sådan der. Fint, han er ude. Ja, grøn er også ude, så mangler på operation nu. Og det er orange, der laver skybase. Det giver mening. Det ville også være mærkeligt, hvis det var purple. Så orange laver skybase på lilla eller purple? En fra purple, han er skybasen. Okay, sammen med orange. Okay, han har lige taget dem selv og en anden ud. Vi vinder. Vi mangler en fra orange. Nej, vi mangler en fra orange. Hvor er ham fra orange? Måske over på orange. Mærkeligt. That could be. Maybe. Ja, ja. Ja, der står en. Han står i døren. Jeg er på vej. Han er en dørstopper. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde, jeg var på vej, fordi vi fuldtes ligesom mad. Jeg skal måske lige have noget liv. Fuck det, mand. Vi er sammen om det her. En gang sammen, altid sammen. Hey, hey. Jeg kan ikke se ham. Fint, vi vandt. Tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide like. Husk at tjekke Newfie ud. Der er et link i beskrivelsen, og så ses vi næste gang. Hej, hej. Adios.